Så til daglig der arbejder jeg med at designe og evaluere og optimere brugergrænseflader. Det er jo ganske ofte hjemmesider. Og det er jo, jeg har jo sådan en usability baggrund, det kan jeg jo ikke fornægte, og det har været en spændende rejse at bevæge mig derfra og så over i konverteringsoptimeringen. I virkeligheden en rejse, som jeg håber, at jeg kunne lokke flere på. I hvert fald dem, som arbejder med usability user experience. Nu er der også mange til stede i dag, som måske kommer fra en salg- og marketing baggrund, og I vil også godt af at kigge lidt over i usability-værktøjskassen og forstå, hvad der ligger derovre. Det kunne være, at det var mit bidrag i dag. På den måde er det en forlængelse af det, Michael siger, men så alligevel noget helt andet. Når jeg snakker om grundsten, så er det i virkeligheden fordi, at jeg ikke vil kigge på den specifikke landingsside, eller jeg vil ikke kigge på det primære forløb ned gennem en eller anden købstrakt. Jeg vil mere prøve at løfte den generelle kvalitet. Jeg vil lære jer, jeg vil lære mine kunder at kigge på hjemmesiden med brugerens øjne, for at forstå, hvordan er det, et menneske kigger på en brugergrænseflade. Så jeg er også interesseret i beslutningsprocesser, selvfølgelig er det, men jeg synes i virkeligheden, der også er andre ting på spil. Fordi beslutningsprocesserne for mig, det er meget de her bevidste, ubevidste processer, hvor vi har med kommunikationen til brugerens behov at gøre. Men vi har også noget, som er en interaktion, et forhold mellem et menneske og et digitalt produkt, en brugergrænseflade. Og det er virkelig nogle lidt forskellige ting, der er i spil der. Selvfølgelig smelter de sammen, og begge dele er i virkeligheden en dialog. Altså en dialog mellem, hvad skal man sige, måske det emotionelle behov, eller det et købsbehov, eller et produktbehov, eller et mål, man har i sit liv. Men det er også en dialog mellem den menneskelige hjerne og så den teknologi. Så man kan sige, jeg er enig med Michael i, at man skal optimere beslutningsprocesser, men når vi snakker fra usability-verdenen, så handler det i virkeligheden rigtig meget om at optimere vores hjemmeside, for dermed at få understøtte beslutningsprocesserne. Så jeg vil tage 2 begreber, som jeg vil arbejde med i dag, som I kan tage med hjem i jeres værktøjskasse, som I kan bruge til at kigge på jeres sider i et nyt lys. Ikke bare måske de sider, I plejer at kigge på, men i virkeligheden brede det ud og kigge på de sider, hvor I ikke har noget trafik, hvor I aldrig nogensinde får splittestet, som I i virkeligheden synes er lidt kedelige, og som ikke er de der sexede sider, der har en stor grøn knap i midten, hvor der står tryk mig, eller tryk på mig. Det er en tjeneste, det var så. Jeg skal nok have en til. En, der minder om den her senere. Oplagt splittest. Yes. Så når jeg taler om fokus, så mener jeg, hvor er brugerens fokus? Og det er både det mentale fokus, det vil sige, hvad er det, jeg er optaget af lige nu? Hvad er det, jeg gerne vil? Og det er det fysiske fokus. Hvad er det, jeg kigger på? Det har nemlig også interesse. Og så vil jeg tale om afkodning, fordi hvordan sker brugerens umiddelbare afkodning af det, vi viser dem? Det er også interessant. Både i beslutningsprocessen, men i særdeleshed også i forhold til at identificere noget af den her friktion, som jo er et andet ord for det, vi måske i usability-verdenen vil kalde for kognitiv belastning. Yes, et eksempel her. En brugertest, jeg har lavet af Forbrugerrådet Tænks hjemmeside, og jeg har ikke tænkt mig at stå og vise jer videoen, så I må tro mig, når jeg siger, at de her ting de foregår. Det, der typisk sker på sådan en side som den her, det er, at brugeren kommer ind på siden og vil afkode, hvad er det, der foregår her, hvad er det for en side, jeg er på. Og det er sådan set lige meget, om det er en landingsside, eller om det er en side i et eller andet forløb. Meget hurtigt vil man for eksempel afkode de orange elementer her, som noget navigationsnode, der er rundt om. Jeg behøver ikke engang kigge på den der menu, for jeg ved, det er en menu. Det er ikke det, jeg skal lige nu. Jeg kan også se noget sekundært ude i højre side. Det behøver jeg ikke kigge på lige nu. Det kan jeg vende tilbage til, hvis jeg ikke kan finde det, jeg leder efter. Jeg kigger selvfølgelig ind på indholdet. Fokus, det der er sidens budskab, kan man sige. Det næste brugeren måske vil gøre, det er at kigge på de blå elementer, lige skimme ned over, hvad er det i virkeligheden den her side bygget op af. Jeg gider ikke sidde og læse al teksten, så jeg skal have nogle indikatorer på, hvad er det her betyder for mig. Så det kunne også lige være noget, der foregår lynhurtigt. Og samtidig er brugeren opmærksom på, hvad kan man på den her side? Er der nogle elementer, jeg kan identificere som noget, jeg kan interagere med? Så jeg kan komme videre på min rejse, videre i min dialog. Den planlægning foregår allerede, fordi man har en forventning om, hvor er det, jeg skal hen med det her. Se, på den her side, der vil man interessere sig for den her test af fladskærmer, man vil undre sig over. Det gør brugerne i hvert fald i de her test. Hvad er det i virkeligheden, der er blevet testet? Altså, hvem laver den her test? Er det noget, jeg kan stole på? Er det noget, jeg kan bruge penge på? Er det noget, der er bedre end det, jeg bare kan finde ud på Google? Så brugerens fokus ligger på den her side, heroppe i den her side. Heroppe i den her cirkel. Det fysiske fokus. Det vil sige, at brugeren ser egentlig ikke, hvad der ellers er på siden i første omgang. Så det er afkodning, og det er fokus. Det er de 2 begreber, jeg vil give flere eksempler på her om lidt.
Noget af det, der blandt andet kunne være problemet, når vi begynder at se sådan, eller spørge sådan til siden, det kunne være sådan noget med, ligger vores primære call to action, eller de handlinger, vi godt kunne tænke os, at vores brugere engagerer sig i, ligger de tæt på der, hvor fokus er, for eksempel? Kobler vi for eksempel den her test sammen med den der knap, afkoder vi overhovedet den der som en knap? Hvor meget tid skal vi investere i her og finde ud af, at den der knap derovre, den hænger sammen med det, vi undrer os over heroppe, for eksempel?